Velkommen til den her Q&A, hvor spørgsmålet er, hvordan finder man pH i en opløsning af en stærk syre? Og hvordan man gør det? Jo, i en opløsning af en stærk syre er for det første en opløsning, hvor pKs er mindre end 0. Der bruger man den følgende formel til at finde pH, nemlig at pH er defineret som minus logaritmen til den formelle koncentration af syren. Så det er sådan set bare det, man skal gøre. Det er rimelig straightforward. Så et regneeksempel her kunne være den her opgave. Udregn hvad pH er i en 3,4 gange 10 i minus 3. molær opløsning af salpetersyre, som er HNO3. Så det første vi gør, det er at tjekke syrestyrken, altså kan vi overhovedet bruge den her formel. Og vi kan se HNO3, der kan vi slå op, at den har en pKs på minus 1,35. Det vil sige, salpetersyre er en stærk syre, så den her formel den er ok at bruge. Så skal vi udregne pH. Og der bruger vi som sagt den her formel, pH er lig med minus logaritmen til den formelle koncentration af syren. Og den formelle koncentration af syren fik vi opløst i opgaven, den var 3,4 gange 10 i minus 3. Så det vil sige, pH for en, så pH i sådan en 3,4 gange 10 i minus 3 molær opløsning af salpetersyre, den vil være 2,5.